Dette er Tekstryks videoguide til bestilling af tøj. Dette eksempel viser dig bestilling af en trøje med brodering. Jeg vil bestille 3 t-shirts til min virksomhed. Jeg klikker på arbejdstøj og finder min ønskede t-shirt. Hvis der kun ønskes én farve t-shirt til ordren, kan denne vælges ved at klikke på billedet af den ønskede farve herunder. Jeg lægger den i kurven. Jeg får mulighed for at fortsætte med at shoppe eller gå til kurven. Indkøbskurven giver dig et overblik over antal, størrelse og pris. Jeg ønsker 3 t-shirts, 2 hvide i large. Den sidste skal være medium i sort, og det gør jeg let ved at klikke på tilføje varianter og vælge den sorte. Dernæst sætter jeg den til medium. Det ses til højre, at prisen ændrer sig. Da vi skal have broderet et logo på trøjen, klikker jeg nu på logo. Jeg klikker i boksen broderi. Jeg vil gerne have mit eget logo broderet, så jeg uploader det ved at trykke vælg fil og finde det. Da jeg ønsker mit logo broderet på trøjens venstre bryst, vælger jeg størrelsen medium. Dernæst trykker jeg gem, og logoet gemmes. I feltet her kan jeg skrive, hvor på trøjen jeg gerne vil have broderingen. Da jeg ønsker dette broderi på alle t-shirts nemme indkøbskurve, klikker jeg i boksen Anvend på alle poster. Så hvis jeg ikke gør det samme igen for den anden t-shirt. Jeg trykker derefter Læg i kurv. Og klikker Bestil. På bestillingssiden angiver jeg, om jeg er privat eller erhvervskunde, og indtaster mine informationer. Dernæst vælger jeg leverings- og betalingsmåde. Til højre ses en oversigt over din ordre, og du kan her skrive en eventuel bemærkning til din bestilling. Dernæst trykker jeg Gennemfør ordre. På betalingssiden får jeg et sidste overblik over min ordre og indtaster mine kontooplysninger. Til sidst trykker jeg Betal for din ordre. Bestillingen er nu gennemført. Du er nu klar til at lave din egen bestilling hos Tekstryk. Er du i tvivl, kan du altid ringe på telefon 98 10 10 88. God fornøjelse.